mening til det multikulturelle samfund? Jeg mener ikke, at Danmark er et multikulturelt samfund, fordi hvis man sagde, at Danmark var et multikulturelt samfund, så ville man sige, at danskerne bare er en gruppe blandt andre i landet, der ikke har større ret til landet end andre grupper i verden, så at sige. Vi har mere ret til at være her end andre, så vi er ikke noget multikulturelt samfund. Vi har den danske kultur i Danmark, og så kan andre komme her som gæster osv., men det er danskerne, der er her i eget hus her. Det er ikke ligeberettigede kulturer i Danmarks område. Det er kun dem, der kommer udefra, der skal integreres af det danske. Vi skal ikke sådan mødes på midten, altså vi skal have lov til at fastsætte det, som vi vil have i Danmark. Men det er meget vigtigt at sige, at der er et historisk fællesskab, et konkret historisk fællesskab. Man taler meget om sammenhængskraft for eksempel. Det er jo sådan et meget positivt ord blandt mange partier. Sammenhængskraft. Men vi mener jo, at det kan kun komme i stand via et historisk fællesskab. At i deres kultur, de integrerer sig ikke, altså om 4 generationer, om 30 generationer, så er der stadigvæk de der arabiske minoritetskulturer lignende i Danmark. Men man skal kunne forskelsbehandle, hvis en dansker vil gifte sig med udlænding, så er der andet end hvis en araber i Danmark vil gifte sig med en fra sit land for eksempel. Altså, det fungerer relativt godt i forhold til mange andre lande, kan man sige. Men at det så skulle fungere bedre, end det gør nu, altså nu har der lige været nogle tal frem om, at hvad nogle af de fremmede koster landet for eksempel, fordi man giver milliarder til et eller andet bundløst kar i Afrika. Det synes jeg er helt vanvittigt. Jo, altså den der rent fysiske flytten rundt i verden, kan man sige, den mener vi heller ikke er særlig nødvendig i den moderne tid med skarpt defineret, altså dem fra andre verdensdele end man kan sige Amerika og Europa, altså og så er der også nogle, kan man sige, nogle lande, altså som Indien og Kina og så videre, der er sådan en midtergruppe, kan man sige, der, som man godt kan have større samkvem med end de afrikanske og muslimske lande for eksempel, hvor det går helt galt, og hvor man kun får problemer med at blande sig. Jo, til dels fordi de også udsættes for den samme indvandring fra ikke-vestlige lande, kan man sige, som vi gør, så på grund af hele EU-konstruktionen og en uansvarlig finanspolitik osv. selvfølgelig, som også hele vestverden lider under. De andre lande, det er jo primært, kan man sige, man kan kalde det stammesamfund, eller indrettet sig på en helt anden måde, autokratiske styreformer og et andet verdensbillede, som der er svært at indpasse i større grad i vores sammenhæng. Det man taler om med alle menneskers lige rettigheder og værdighed osv., det betyder ikke alle menneskers lige ret til at bo i Danmark. Altså der kan sikkert være særtilfælde, hvor nogle specielle eksperter kan gavne det, men grundlæggende mener vi, at hvert folk må lave det samfund, de kan gøre med deres egne ressourcer. Som sagt altså undtagelse af meget specielle eksperter, altså der kommer her på et begrænset opgave, altså men dels betyder det ikke, at de skal bo en evigtid, altså de kommer med danske rejser ud i landet og arbejder nogle år og rejser tilbage igen. Jo, men altså det kan jo være en længere ordning, altså at man over mange år, altså at folk af forskellige naturlige årsager langsomt siver den modsatte vej i stedet, hvor man sætter dem alle sammen ud på en gang, altså løbet af få dage, det er jo ikke det, der sker i praksis. Men realiteten er jo, at 70-80% af... Så hvordan virker sådan en naturlig overgang, altså... at det ikke bliver attraktivt at være i Danmark så I vil gøre det ikke attraktivt at være i Danmark for udlændinge? Jo, det er nok en primær mekanisme, altså fanger bordet. At det er jo så eliternes, diskurs, kan man sige, at det så er noget meget slemt noget, fordi hvis man ser på opinionsmålinger konsekvent i 70'erne, så er det 70-80% af den menige befolkning, der er fuldstændig imod den befolkningsændring, der sker. Tænkte sig at blive en sådan populær foregangsland, som andre følger efter, altså i stedet for at blive upopulær, fordi det der med det upopulære, det er meget slemt. Det er jo journalister og politikere og meningsdannere, som der selvfølgelig vil udpege det og kritisere det. Jo, det mener jeg, ellers vil vi ikke gøre noget, kan man sige, eller stille op. Det er klart, at vi mener, at vores alternativ er bedre end det, der har været toneangivende i nogle årtier her. Der er det jo vores holdning, der er den normale, kan man sige, danske. Altså hvis man for 40 år siden havde sagt til en dansker, at hvordan situationen var i dag med store minoritetsgrupper osv., så ville de jo tro, at man var vanvittig. Altså det er jo den nuværende kurs, der er ekstremistisk, kan man sige, og det er også, der står for den danske historiske normalitet. For eksempel, hvis der ikke er nogen stemning i Danmark til, at man vil
bevare Danmark, kan man sige, som et danskernes land, så giver det ikke nogen mening at tvinge folk til at gøre det, altså, fordi så er der alligevel ikke nogen vilje til at føre det videre, kan man sige. Så, men altså som sagt, hvis man siger, at det er for os vigtigste spørgsmål at bevare Danmark simpelthen. Altså man kan ikke tvinge danskerne til at redde Danmark, fordi selve danskernes eksistens udspringer af danskernes vilje til at bringe Danmark videre, kan man sige. Og hvis ikke den er der, så kan vi jo heller ikke gøre noget. Altså. Men din datter så være del af den danske fællesskab, hvis hun gjorde det? Vil hun stadig være en del? Altså man kan selvfølgelig melde sig ud, altså hvis hun sådan bevidst siger, at nu konverterer hun til islam, eller nærmest vil have den kultur, eller, så er hun jo ikke mere en del af det danske fællesskab. Vil hun så ikke skilles fra resten af danske fællesskaber? Vil hun så ikke blive deporteret samtidig med ham, hvis det skete? Som jeg siger, siden han ikke er ikke-vestlig. Så fanger bordet.